fort, eh? Vi är goda vänner! Vi är inte sämsta! Åh, man är god! Stånkarna går här, då. Det är farligt. Sofie, du har øje på en og ude, godt? Kom så, K, det er godt, det er det her. Kig op, kig op. Mød dig, K. Ui, sådan der, Lærke. Johanne, har lige en øje på den piger også, der kan komme bagfra. Hun er foran dig. Er der ikke ambulancen med?
Op på tæerne, Borup! Jeg blev ikke som i går morgen. Josefine, du måtte trække lidt mere.
ringer med ned. Ellers så må det være Melissa, sig det til hende. Nej. Altså, I er meget heldige piger, I er den ikke går ind. I er altså nødt til at komme først på. Det kan han ikke lide. Mange gange så er det jo en fordel at skubbe helt lurer der. En der er oppe foran. Pas på, så skal I 7-1'ing også hele tiden. Og de er gode nok til det. Det er dig, Ulle! Det er vel. Ida, Ida, kom Ida, kom Ida! Vi ved Ida! Godt, Ida Maria! Sådan! Ida, du skal frem i bag, Ida, du skal kalde mig. Ida! Ned ad linje! Ikke dem mig, ikke dem mig. Kom nu! Ja, det er fint folk. Det er flot, Ellen! Super! Ida, følg ind! Igen, Ida! Sådan! Og ny på, ny på, ny på! Ja, det er godt! Ny på, Julie, det er dig! Kom så, Julie! Har jo handlet den. Sådan, det er! Så løber du med, Signe! Kom så, Melissa! Indlæg! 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 Så løber du, Fine! Så er der sted. Kom ind og mød den, Josefine. Du skal foran sådan en der. Og frem! Kom med, Julie! Kom med! Videre, Melissa! Igen! Kom så! Ja. Ja, den er ude. Den var klar ude. Der skulle I nok have vinket den ude. Så den var ude. Ja, men vi mangler lige et flag. Ja. Sådan. Kom nu, piger! Vi går også videre! Sådan det! Der fik vi det held, vi har mange sidste kom! Kom så, Bo! Kom så, Bo! Kom så, Bo! Kom så, Bo! Det er jeres bånd! Lige meget, så kommer I igen. Jo, I kan godt for dog. Den indstilling gør vi ikke. Kom til jer! Kom så, Borup! Nu modtager den bold der, så er der altså afsted, ikke? I kan godt, piger, tro på jer selv! Smuk bold! Kom så, Melissa. Der står der inde i det overtum. Prøv, hvad står bagved dig?
Godt lukket, Lærke. I lyseblå, det er de vinder, så er de rigtig gode. Eller de spiller uafgjort. Så er vi sådan set videre nu. Kom ud i den, Elisa, så er det dig! Og ned igen, kom! Træk længere ud. Fuld siden, Krog. Krog på den hele tiden. Lad jer helt frem hele tiden. Den har du, Nadia. Vi har ikke haft talleren nu. Følg hende ud i siden. Kom bare, Silje. Rebecca, den hopper over hende. Tian! Klar, klar, klar! Det er dig, Krog. Ud i siden, mand. Og så er stadig, Krog. Er stadig, er stadig. Bliv ved, Nadia. Bliv ved, bliv ved, bliv ved. Det gør det jo sådan. Bliv ved, Krog. Du må have tænkt dig op. Nej, men du går rundt. Ja, ja. Vi får en juli, ja. Hvor langt er det til pause? Godt, Julie! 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 Det ved, Julie! Kald på den, Krog! Igen! Jeg må hjælpe, Krog! Jeg må hjælpe! Otteren! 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 Det er ikke min tur! Og så prøv på banen. Se, Jose! Johanne!
op i angrebet. Krog, lige på venstre. Han har bare. Han er præstet. Johanne, kom videre. Hvor du bliver her. Vær tilbage på. Det er godt, Ida. Det ved I da. Det er fri. Pia, modtag nu den bold. Ha' godt. Sug rundt af. De spiller rundt i kæde. Ja, hvor er det godt. Dommer, vi skifter. Josef, kom. Hvad så? Kom godt, Julie. Brug bare ud af. Kom. En gang til, Mille. Jeg skal ud over. Det er så bare. Nej, kom. Ud over. Men jeg kan ikke få den over min fodboldtøj og ben. Kan du ikke hjælpe hende sand? Vi ved, Kro. Frede, piger. Hvordan, Nadia? Hvem vil have den? Krog, ud i siden. Krog! Du er altså nødt til at... Nadia? Nadia! Du skal altså have det din mand. Melissa? Kom, Dækker! Ind på banen. En gang til. Ro på den, ro på den. Og se, vi kan komme af sted. Kom bare af sted. Kom nu. Kom så, Morgon. Ikke kækkert. Kom så, Morgon. Ro på den. Vi kan opleve det, ikke også? Åh, nu skal jeg så ikke løbe. Er det okay? Udmærket. Hurtigt til den, Morgon. Kom. Skal de lyseblå? Forkastet, kom så! De er rebi. Hop, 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 kom nu! Men selvfølgelig skal vi vinde her, uanset hvad. Det er rigtigt, Sofie. Vi ved, Johanne. Vi ved, I måtte stoppe. Kom så, Melissa. Løbe, løbe, løbe. Krog, kom nu med hende og hjælp. Det er godt, Katja. Godt, min jul. Lige ved, Nadia. Lige ved. Jeg skal det bare ikke have lov til sig. Kom så. Lige ved. En gang til. Kom, Katja. Kom, Katja. Lige ved, Kro. Det er super. Det er godt, det er. Kom så. Thank you.
Kom på udsiden. Kom, Katrine. Vi ved jo, Hanne, Krog er ude. Få den med. Og så ud af. Sådan, jeg sidder med dig. Det er godt spillet. Kom, Johanne. Flot. Kom så, Borup, så vil vi gerne have den bold. Kom, kom. Ryk. I må ikke stoppe, I skal bare blive ved. Kom nu, Johanne. Skyd, Julia! Du må prøve den start. Nadja! Ja, det er fint. Ja, ja. Hvad hjem på? Stærk, Selina! Det er godt. Godt, bliv ved. Alle i verden, hold fast i den. Godt, det der, Kata. Bliv ved. Godt, videre, kom! Kom igen, Kata. For alt i verden, hold fast i bolden, ikke også? Ellers så smid dem op. Ikke mist den. Stærkt. Men det tæller ikke i den her. Kom nu, Bo, op til den dog! Det er første knald, i hvert fald. Ej, det er godt.